så skal vi lige spille lidt. Så tager vi lige et stensvær. Og 64 uld tror jeg bare er fint nok. Nej, jeg skal nok have en stack mere. Jeg ved, at mine teammates kan klare det. Så jeg går bare hen mod deres base. Mit første kill. Ups. Jeg faldt det i void. Og for 16-0 så kostede det 4 jern. Og jeg er level 51 i VIP, så det er ret vildt for mig. Eller nej, ikke 51 i VIP. I VIP er jeg omkring level 60 eller sådan noget. Jeg tror det var 63 i VIP. Og så 51 i noob level. Lad os se om vi kan få deres seng. Og jeg dragklikker. Til at angribe et hold uden seng. Du skal bare skade dem så meget som muligt, og så kan dine teammates komme og hjælpe dig. Sådan jeg altid spiller, når jeg spiller 4v4. Prøver altid at komme hen og få deres seng. Og så når jeg har deres seng, så gør jeg mig ikke lige så stærk som før vi ikke havde taget deres seng. Nu gør de jo så selvfølgelig stack, men det gør mine teammates også. Og den texture pack jeg bruger hedder Cool Dude 951 50k. 50k det står for 50.000. Og jeg laver den her video for at snakke lidt om fremtiden om den her kanal her. Wow. Kanalens fremtid bliver nok vildere og vildere. Så kører vi lidt vildere og vildere. Teammate, stop nu, altså. Jeg hader, når min teammate gør sådan. Dræbte jeg ham lige? Bro. Det var mig, der ramte ham. Det var ikke min teammate, der. Bro. Hvorfor gør jeg det? Min teammate har diamantarmor. Diamantrustning. Eller hvad frick man nu vil sige. Eller hvad man nu vil sige. Altså. Så vandt vi. 6 minutter game. Knap, som hedder Bridgerland. Går vi bare ind her, så snakker vi lidt om kanalens fremtid. Jeg har jo 9 subs lige nu, og jeg kommer til at lave en 10 subs special video i Bed Wars og sådan noget. Men det er jo, vi er jo lige begyndt, jeg har 9 subs. Så jeg skal have en subscriber mere for at kunne lave min 10 subs special. Så nu går jeg lige ind og laver lidt PvP. Så Bridgerland er den server, jeg øver mig i kampe og alt muligt andet. Bridging, kampe. Det er det, jeg bruger Bridgerland til. Og jeg har glemt dens IP, så jeg ved ikke, hvad dens IP er.
jeg har ikke spillet det så meget her. Jesus. Wow. Og videoen kommer jeg bare til. Fremtiden af min kanal bliver helt sikkert god. Nu hvor jeg er på 9 subs. Som I kan se, jeg er ikke så god. Jeg er kun på level 2. Eller sådan noget. Ej, jeg ved ikke. Ja, jeg er kun på level 2. Videoen kommer ikke til at vare så meget længere. Sådan cirka når jeg dør. Næste gang jeg dør. Så slutter videoen. Jeg har omkring ikke været død i snart et minut. Jamen, hvordan kan jeg stadig være i live? Det er 10 snacks, jeg bruger bare noget jeg helt selv har fundet på, sjovt nok. Så, nu slutter videoen. Husk at subscribe, og husk, jeg kommer til at lave en 10 sub special.